Blanding er gens. Når du skal blande noget, så skal du huske briller, kittel og handsker. Husk altid, når du skal blande syre og vand, så skal du først hælde vand i, og ikke syre først. Fordi vand i syre, de er ny for syre. Vi vil så for at demonstrere lave en 19 molær blanding af sortsyre. Og når du skal måle noget i flasker, så husk altid at kigge på bunden af boblen. Ja, det er fint. Og nogle gange kan det godt synke, så man kan lige blande den. Og hælde noget mere vand i, så den passer. Hvis du vil hælde det på flaske, skal du huske foran her et sikkerhedsmarkat og et navn. Men hvis du ikke skal bruge det, kan du hælde det i en affaldsspand.